Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der er det aftenjagt, hvor vi er her om aftenen. Det er ikke så meget aften endnu. Klokken er kun 18. Ja, det bliver mørkere. Solen går ned kl. 21. Så vi kommer til at være her i fuldstændig mørke for at finde en masse dyr. Vores mål er at finde en ræv, fordi det kunne vi ikke sidste gang, så det vil vi gøre i dag. Ja. Vi er faktisk ved det første sted, fordi jeg har observeret et fyrben her, et skovfyrben, som der rigtig, rigtig godt kan lide sol. Eller sådan aftensol. Så derfor så vil vi prøve at gå derhen for at se, om der ikke er et fyrben der. Så. Okay. Nu prøver Nicolai at gå derhen, men vi skal prøve ikke at gå med det der. Det vil normalt være hernede. Ingenting. Måske hvis vi går lidt længere. Nej, heller ikke. Og der er det plads på personen. Det er lige meget, selvfølgelig bare lige ned. Ikke smager ned. Hej. Godt så. Ser ikke ud til noget. Ja, okay. Hun er også lige gået forbi. Der kan ikke være noget her. Okay. Okay, så lad os... Der er ikke rigtig noget fireben, men vi kigger lidt videre. Har du andre steder til idéer? Så vi er så videre, jo, vi har, så har vi set, ja, så vi set tæt på at se fireben. Jeg sagde ikke, det var rigtig sent. Men ja, der er andre steder, vi kan kigge, så lad os gøre det. Jo, lad os lige prøve det. Så vi prøver lige at tage nogle net her. Det er ikke rigtigt, der var noget. Var der ikke noget? Nej. Jeg siger til begge kanaler. Altså, jeg kunne simpelthen ikke lige finde den. Jeg kunne ikke lige finde den. Så, eller vi kunne ikke finde den. men den plejer at være her. Jeg har også set den en gang her. Det var så med dig. Ja, jeg har fanget den rigtig mange gange her, sådan, og bare kigget på den og studeret den, hvad den gjorde. Sådan, og så har jeg fundet ud af, at den rigtig godt kunne lide aftensol. Så ja, vi tjekkede selvfølgelig om aftenen, men jeg er ret sikker på, at det blev lidt sent. Så, ja, okay. Ja. Så kører vi. Cykel her. Og så er mig i hvert fald kommet hen til et andet spot. Jeg burde egentlig have taget mit net, men jeg synes, at der er frøer først. Åh. Oh. Og det kan jeg høre, det der er. Nu går jeg lige hen og henter på den fisk. Og der er masser af myg. Men vi er... hvis de kunne høre det, ikke? Så prøver vi at gå herop. Jeg tror, I kan høre Rafa, hvis han siger noget. Og så kan han ikke sige noget. Vigtigt. Er der noget herop? En rev kunne være dejligt, så kan vi tage dem. Rigtig noget lige her. Lille søge ting dernede. Fedt. Der er nogle små ænder der. Der er en and. Flere ænder. Alle ænderne er sådan der. Så der er en han, og så er der en hund lige der. Så. Hyggeligt. Mega fedt. Ja, vi kører op der. Nå, men så er jeg lige spændt jer fast på cyklen. Og så sådan der. Wow. Vi har kamerastativ af. Har stadig ikke det, de menneskerne sagde, det var. Der kan også stativ bare en skam, mand.
Nu faldt den her også af på kameraet. Hyggeligt. Okay, alt går virkelig, virkelig godt. Heldig, at jeg har taget reservekamera til mig. Rafa, han kører bag mig, som jeg kan se. Hvad vi har tænkt os, at vi skal gå herind. Se, hvad der er herinde. Jeg vil lige prøve at gå herind. Jo. Og der er man altså fuldt. Det er ikke rigtig godt, det nu. Men nej. Men på derinde, det sidste gang, der har det rigtig meget held at finde. Vi fandt faktisk flere. Vi fandt sådan 2-3 eller sådan noget. Ja, så nu vil jeg. Der var lige rundt, og det blev rundt, og vi kiggede på dem. Det fik dem, der på kameraet, tror jeg. Ja, præcis. Så nu vil vi prøve at gå ind og se, om vi kan finde dem. Igen. Nu går vi ind her, hvor alle myggene er. Vi har taget et ekstra lag myggespray på, så vi burde være fine. Pas på alle sneglene, Rafa. Så prøver vi at kigge hernede. Oh my god, det fik chok. Det her er en sump med. Det er et eller andet sted. Nu prøver vi at kigge her og se. Nu holder vi os ude for stien. Stien er deroppe. Ja, her. Der er nogen, der har bygget en hule her. Det er selvfølgelig meget sejt, at de kan finde ud af at bygge en hule. Nu prøver vi at gå hen her, hvis der ikke er alt for moser. Så lad os forhåbentlig se en hjort. Vi krydser fingre. Prøv at gå hernede. Hvad? Der er det her hul her. Okay, der er et kæmpe hul her. Det er et rigtig andet. Kom. Der er flere huller. Ja, og så. Hvor helvede. Hvordan? Ja, også et her. Hahaha. Der er faktisk nogen, der er gået her. Vent, er det der sump? Vent, ikke helt endnu. Okay, der er 100% hjorte her. Shhh, der er 100% hjorte her, han. Vi kan ikke komme længere. Vi kigger det her. Så var nogle huller, mand. Det. Så vi har lige talt her, og solen er ikke gået ned endnu, fordi vi har lige researchet, og den går først ned kl. 11.35. Så der går vi ud i skoven igen ret sent, men vi bliver nødt til at se, hvad der er, og vi skal finde den rev, fordi det bliver vi nødt til, fordi den, ellers må vi jo klare en anden challenge igen. Nå, det gider jeg ikke igen, fordi dagen efter, jeg havde spist det, og der kastede jeg op hele dagen, så det var ikke så godt. Jeg skal den her vej. Vi vender tilbage, når det er blevet mørkt. Så jeg har lige fået pandelam på, og lige taget en hætte på, men nu er det blevet aften, nu er vi på vej ned til derhen, hvor vi skal være. Og vi har ikke taget mikrofoner med, fordi det er i hvert fald bøvlet. Ja, det er også fordi, vi har ikke tasker med, vi vil gerne prøve at kunne løbe hurtigt efter dyrene, og altså ikke på sådan en dårlig måde, men altså sådan kunne nå at prøve at fange dem, altså med kamera fange dem på kamera. Vi vil ikke gøre noget mod dyrene, men vi vil gerne bare prøve at fange det på kamera, så vi kan vise jer det, og så vi ikke skal lave noget dårligt challenge, så vi får det dårligste af. Ja, præcis. Det Laver du challenge i dag?
Nej, så laver vi det på en anden dag og klipper det ind her. Ja, fordi i morgen der skal vi også nogle ting og sådan noget. Ja, fordi det er vigtigt, fordi jeg er friske til det, fordi sådan. Vi vil jo prøve at tage ud og se, hvis vi kan finde den der rev. Og vi er jo nede hernede af vejen. Så der er vejen, den drejer hernede. Ja, kan man se, der så vi reven løbe over vejen. Så det håber vi på, at vi kan i dag igen. Så. Ja. Så vi har. Må lige se, hvor langt løbte den. Det er virkelig sådan en her på tanden. Jeg skal sige, at aldrig gør det her derhjemme. Det kan være rigtig farligt at gøre. Vi er professionelle idioter, så vi ved, hvad vi laver. Nej, vi har respekt for dyrene. Godt, så nu kigger vi. Der er en sindre af noget. Okay, det ser ikke umiddelbart ud til, at der er noget. Og Rafa, hvis vi hører noget bevæge sig, så flygter vi ikke lige. Eller så løber vi ikke. Det er den her vej. Ja, det er en revgrav. Der er ikke rigtig noget. Der var ikke noget. Vi går hen til næste sted, hvor der muligvis kan være noget. Nu går vi op her på bakken, for at se, om vi kan finde en ræv. Så lad os gøre det. Kigger vi her på marken. Jeg er simpelthen på herude på marken, kan man sige. Og så må den hylde del derinde. Prøv at se der, der er en, der står i bedst. Der står egentlig bedst herhenne. Vildt bedst. Ja. Ej, hvor lort kvalitet. Ja, lad os høre, om han har set noget. Ja, det er gennem marken. Det er selvfølgelig bare at høre, om han har set noget, hvor han, så vil vi selvfølgelig gå derhen for at tjekke, men hvis han ikke har, så ja, og hvis han, eller så får vi selvfølgelig, ja, lad os gøre det. Og jeg prøver at se, hvor mørkt det lige er pludselig er bedre. Der er selvfølgelig lidt dårlig kvalitet, men jeg håber, I overlever nu, at I satte lyset lidt mere. Men den flinke mand, som jeg kendte åbenbart, han hedder Peter. Og han sagde, at det bedste sted at finde ræve, det var henne ved mosen. Det sted der er ved mosen. Jeg kan ikke se dig. Så ja, jeg håber, I kan se mig. Men ja. Ja, det er det. Nu kan I se mere. Måder. Vi skal hernede. Jeg ved ikke, om I kan se det, men der er en masse tåge her, så det ser sygt ud. Åh, der er vand dernede. What? Det ser sygt ud. Okay, så er vi her. Det tågen er her. Vi har lige gået igennem. Det ved jeg godt nok heller ikke, om det er. Men jeg ser en masse natsværmer, så det er vel fedt nok. Man kan ikke se noget her. Vi bliver nødt til at gå op på marken. Så nu vil vi gå op på marken, der er heroppe. Som vi stadig ikke... Nej, skal vi bare gå tilbage? Vi kan godt tage marken, så bliver det. Ja, okay. Oh, prøv at se det her. What? I kan se det? Prøv at se den her tog. Også helt derude bagved. Og hernede også. Der er vi gået igennem. Ej, hvor det er vildt. Det ligner bare sådan en lag sne eller sådan noget. Så virkelig, virkelig sjovt ud. Stået her har vi lige gået igennem. Du ser billedet. Jeg kan se min ånde. Hvor er billedet? Herovre er den sted, så er jeg hønsehus. Ja. Og jeg er der ren, hvis du har chance for at dræve. Hvad skal de gøre over? Præcis. Så derinde der er der sådan noget hønse. Nej, der er ikke rigtig noget. Ja, præcis. Det er det her. Ja. Jeg indstiller her, så hvis der går en ræv forbi, så kommer det til at se den. Der er flagermus derop. Ja, der er rigtig mange flagermus. Det kunne være sjovt.
Ja, jeg skulle det næste mål være, at vi har fundet reven. Jamen, når vi finder reven den her gang, så er det jo næste mål, vi skal finde. Der tænker jeg, at det skal være et eller andet virkelig, virkelig svart. Ja. Sådan. Når vi ikke kan filme så tit, sådan. Noget med måske at finde en hårgård eller sådan noget. Ja, det er også rigtigt. Måske. Hånd, den! Hvad er det? Nej, det er en kat, det er en kat, det er en kat. Det er en kat, det er en kat. Det er en kat. For ham for helvede. Prøv at se, nu står den på vejen. Jeg kan ikke bare lige lade, som om det er en ræv. Nej, det ikke. Hej. Hej, Misa. Hej med den sød lille Misa. Hej, Misa. Ja, det er hej, Misa. Hej. Hej, Misa. Hej, Misa. Den er så sød. Jeg synes, det er fint. Det er en skovkat, eller sådan en. Det er noget, der minder meget med rev. Altså, det ligner jo bogstavel til en rev. Også lidt samme farve. Det er præcis. Det var lidt irriterende. Ja, det var lidt irriterende, Misa, hva'? Nå, okay. Det gad mig ikke længere. Det er også fair. Det er faktisk den der halver og halv, sådan en der skovkat. Det er meget en halv anden kat. Ralvar, det var hans kat. Han havde en kat på tidspunkt. Ja, nå, ja. Så, ja. Lykken ned, så vi så den går på vejen, det var katten, det der. Reven går over vejen, og vi vidste, den går herind. I kan. Ja. Prøv at se alt det her. Nej, jeg kan ikke se det. Må jeg slukke dit lys? Prøv at se derhen. Altså, det er sindssygt. Det er virkelig, virkelig sindssygt. Det har vi gået i, det her. Hvad? Har lige fundet en lille aske? Det der granit, der er. Den der sten og sådan noget. Nej, det kan ikke være, men det sagde jeg lige. Jeg tror ikke, vi går ind over retten, for det er virkelig vodt. Så vi kommer ud til vejområdet igen her. Og der er nogen, der bor der. Så nu har vi tænkt os at gå den der vej. Og så, hvad hedder det, så gå lidt lige ud, og så dreje. Ja, prøv at se. Nu har vi lige fundet en ting med strand, eller tusser der, de ikke hopper så meget. Det kan den her ikke. Vi også skræmmer den også lidt, ikke? Men de hopper ikke særlig meget. De går mere, end de hopper. Og med frøer, der hopper de nærmest kun. Det er ret sejt. Men fedt fund. En tusse. Og tusser, de er faktisk også de er giftige. Hvis man slikker på deres ryg, så udskiller det noget, så man ser meget syner og sådan noget. Så det er sådan en tussen. Hey du. Der er en vimpersnegl. Så det vil sige, hvis I tager sådan en op, så skal I måske også have skinner bagefter. Ja. Så nu prøver jeg lige. Det er ingen god ting at gøre lige før man skal spise. Jeg skal ikke spise. Nej, det er ikke en god ting. Prøv at se. Det er super fint. Og man skal have erfaring med sådan noget her, før man tager dem op. Ja, det er klart. Men det har jeg allerede. Men super fint fund. Lad os komme videre til. Hvor det er, at vi er strandt i dag, når vi skal gå ned. Ja. Vi går ned sådan en sti, som jeg tror, der kan være rimelig mange. Eller nej, jeg tror, der er en rimelig stor chance for, at en ræv har gået her på et tidspunkt. Altså, det har den 100%. Det er det, der ser ud til at være et fedt sted for, at den går meget. Det er meget stille, og så kan jeg gå ned. Jeg får bare sådan en ræv. Jeg er lige ned til vand og sådan, altså, vandret er lige dernede. Det ligner ikke rigtigt dernede. Det er der, jeg. Nej, det er sådan en kejle ting. Sådan en kejle har stået på. Ja. Nå, lad os gå tilbage. Der var ikke nogen her, men vi ved, der er sådan noget. Så. Nå, så tjekker vi her på de her veje. Der er lige fest derinde et sted. Ja, yeah, jeg tror ikke. På at være ærlig, så tror jeg ikke, vi finder den. Så på et tidspunkt, så i morgen eller i overmorgen, der vil jeg lige finde en straf, som jeg skal udføre. Fordi det bliver jeg nødt til, og Rafael han kommer til Sverige til at være en del af det. Fedt. Jo. Ej, jo. Ja. Jo. Godt, Rafael. Så ja, jeg skal lige finde ud af, hvad det er. Nå, et par dage siden, jeg står ude i min have, som vi kan se her. Og jeg har fundet på en straf. Lidt ned ad en straf, men jeg har simpelthen taget to æg her, som jeg så skal kylde i panden af mig selv. Så
Ja, og jeg har mikrofon på, så det kommer til at være rigtig, rigtig godt. Så nu gør vi det bare, ikke? Ja, yep, det var det ene. Og det andet. Ja, lidt spild af æg. Men yes. Så jeg kan komme over mig. Jeg kan ikke komme væk. Nå. Ja, well. Det er sådan lidt, det sviner lidt. Nej, hvad gør jeg her? Nå, ja. Jeg skal lige bade. Jeg kan godt fornemme på det hele. Okay, lige for det her kamera til at gøre sådan her. Men hvis du kunne lide videoen, så husk at smide like og subscribe. Og ja, så er det ikke særlig meget andet at sige end, jamen prøv lige at se det her. Det sviner lidt, men det må jeg bare rydde op. Sådan er det. Og så skal jeg skynde mig i bad, inden det her det tør for meget. Hvad er der, Gud? Hvad er der? Ja, så vi ses i næste video. Hej hej.